afraid of the dark? Are you scared? Velkommen til alle sammen, så er vi kraftigt med på tur igen. Det er dejligt. Det er dejligt. Vi er på Sjælland den her gang. Vi vil ikke fortælle om, hvor vi skal hen, men vi vil fortælle lidt om stederne, hvor vi skal hen. I hvert fald, hvad det er for en slags steder, ikke? Jo. Det bruger vi lige at præsentere. Jamen, vi skal ud til et lille hus. Lille, meget, det ser virkelig, virkelig nøgen ud. Ude på Lars Tønskeds mark. Og så skal vi på en fabrik og nogle ruiner. På en fabrik og nogle slotsruiner. Og en gammel højskole. Ja, højskolen, det bliver nok højdepunktet. Ja, det bliver det tror jeg også, dagens højdepunkt i dag. Det tror jeg. Og for at det ikke skal være løgn, så har vi faktisk en gæst med i dag. Han sidder ikke i bilen endnu, men vi skal ned og hente ham. Og jeg tænker, at i stedet for at røbe noget, så ved jeg ikke, om vi skulle gøre det på en anden måde. Ja, det var en overraskelsesmåde. En overraskelsesmåde, det kunne være lidt sjovt. Ja. Overraskelse, spændende. Velkommen til alle sammen. Så vi skulle komme til den hemmelige gæst, og det er jo som alle sammen kan se, vores alle sammen fucking champ. Hallo. Så ham er vi med på tur i dag. Igen, vi gider ikke snakke om hvor vi tager hen, så det skal være en hemmelighed, men jeg får selvfølgelig lov til at se noget footage derfra. Jeg ved det heller ikke, mand. Der er ikke nogen der ved det. Nej. Og sådan skal det er også kun være. Mig der ved det. Det er kun Brokko der ved det faktisk. Vi skal hen. Og Brokko, han har glemt sine støvler. Jeg har glemt alt i dag. Og hovedtråden også, men den har vi faktisk med. Så det bliver rigtig godt. Vi ser frem til det i hvert fald. Jeg håber ikke, det er et snavs et sted. Ja. Godt lige at støves ud. Nej. Der må godt være snavs. Det synes jeg. Masser af skidt. Man. Masser af skidt. Det skal være beskidt, ellers er der ikke nok skidt. Det er helt sikkert. Så det bliver fucking fedt. Vi glæder os til at komme ud sammen med Jamen og håber på, at han får en lige så god oplevelse, som vi gør hver eneste gang. Jeg er totalt nøje over, hvis det er sådan et hyggeligt sted. Jeg siger til dig, at det får du hurtigt nøje over. Ja, det gør jeg. Du kommer ud som et nyt menneske. Fedt. Det mener jeg. Du kommer ud som et nyt menneske. Så skal du glæde dig. Så er vi her. Et af stederne i hvert fald. Og der, indtil videre ligner det bare en skov. Men det er vi ret overbevist om, det ikke er. Og champen, han er også på. Han siger, han ligner en skov. Ja, det er fucking spadende. Altså, det er helt vildt. Men han skal det ser så fucking dumt ud, mand. Men han skal have det på, fordi ellers så kan han ikke... så kommer han til at filme noget af sin kasket. Thumbnail. Ikke. Lige præcis. Thumbnail! New shit. Og Brokko. I sin flotte mundering. Han kan ikke se en skid, siger han. Der er for meget lys, men I kan lige se, hvad der er herinde. Det er fucking nøjeren, mand. Ja, hold sindssygt, mand. Så kom ind, ikke? Så er det ikke engang startet. Jeg synes, det er nøjeren. Jeg flytter mig ikke, Brokko her. Så Adventure er bedre lige op i en kæmpe tjørn. Fedt. God indsigt og sådan noget. Okay, en tjørn. Det bliver super godt, det her. Jeg kan mærke det. Kan I også mærke det derude, venner? Så ser det ud som om, vi er det rigtige sted. Det er nice lavet. Mm-hmm. Hvis der så ikke var små retards, der rendte rundt og skrev mod, eller hvad? Mad? Eller ikke? De sultne? Mm. Kan man komme derop? Det kan jeg. Jeg skal sætte den ikke derop. Hvad hænger den fast i? Nej. Hvor man kan tro den der, mand. Jeg ved sgu ikke. Jeg kan ikke se. Brokko, han vil ikke stå i mærket nogen, siger han. Nå, lad os tjekke det ud, venner. Er det allerede gik stærkt. Det var tidligt. Det var faktisk tidligt.
nice ud. Syg konstruktion. Det er det sygt. Det er fandme flot. Den sidder fast i jorden, den her. Nej, det gør den overhovedet ikke. Den er bare spændt ind der. Jeg ser for nice ud, hva'? Må jeg gå først? Ja. Værsgo. Sted. Nej, ikke med dig, mand. Der er en, der har en par bly. Der er et stykke træ. Der er et tag, der er ved at falde ned. Pas lige på hovedet. Der blev bare helt stille bag mig, og så kunne jeg ikke se lyset der. Jeg tænkte, hvad fanden skete der? Og herinde, der er nice. Der er toilet. Her kan man sidde og skide i fred. Okay. Det var så nice tegnet der. Der er pissekoldt. Der er koldt her, hva'? Kan du mærke, hvor koldt den blev? Ja. Ej, det er sygt. Jeg sagde også, at det var pissekoldt. Det var fordi, der var helt uden vindue. Det er smadret vejen. Når vi kommer til Jylland, så får vi sådan et... Der er mere derovre, men... Der får vi sådan et barometer, så vi kan måle, hvis der er noget. Åh, hvor fedt. Jeg glæder mig så meget til. Nå, det er mig, der lyser derude. Hvad så gud. Jeg troede, det var champ. Nej, det var stoppet. Tænk mig på billedet, hvem der lyser derude. Stop. Oh. Og her er nice, hva'? Det buer lidt, ikke? Jeg føler sådan lidt syg. Og vi skal lige tjekke her, faktisk. Skal vi gå herind, eller skal vi gå ned langs gangen? Sæt lige klar. Pas på, der hænger en krog i luften. Det her burde kraftigt med hedde tørre, du, mand. Det er bange for skygge, mand. Shit. Åh, den er fed, den der. Her skal vi ned. Lad os lige tjekke det lille rum først. Ej, hvad? Jo, jo, vi kan komme herned, og så kan vi lige tjekke det ud. Her er det også sygt koldt. Danmark, 2000 Forever Criminal. Sagde jeg, I would always love you. A-cap. A-cap in the face. Står der i hvert fald. Jeg er forvirret, hvor vi egentlig er inde. Ja, jo, vi er på vej tilbage nu. Hvad er det her? Der er creepy herude. Slap dog af. Hvad er det, de spiller fodbold? Det er her, vi spiller fodbold. Nå, så skal vi lige ud her. Jeg kan ikke huske, hvor vi kom fra nu. Jeg ved godt, hvor vi er henne. Hvis vi går lige ud eller til højre. Vi skal lige tjekke det ud lige ud, og så skal vi ud i gangen bagefter. Så er det bare loft. Ja, man skal lige passe på hovedet her. Oh yeah. Det glemmer jeg lige lidt, når man går og kigger. Det ved ikke, hvad sådan. Shit. Det handler bare. Det er toiletterne. Vi skal altid tjekke toiletterne. Det der toilet, der er sådan... Der er en, der har haft den... Men det er lidt sjovt. Der har sådan en græslovskib herude. Bestemt. I starten var det bare sådan en stor halv. Åh, det ser fedt ud, hva'? Det er satan ud af blødt gulv.
Så er det lige baren her, kan jeg se det? Ej, det dufter sat mig godt. Hvad? Hvad så? Det skal da ikke sætte, mand. Jeg var lidt nysgerrig over, hvad det her var. Det her. Hvad fuck er det? Det der? Det er sådan en hofteholder. Ej, jeg ved ikke, skal en hoftevarmer? Hvad er det der? Nogle ordentligt store ører. Sådan en gammel hjelm eller noget. Bare på selv loftet her. En hjelm? Jo, sorry. Det er fucking meget. Men det er nogle fede ting, der er på væggen. Ja, det er satme kreativt. Det er fucking fedt. Og det, og det er derfor, venner. Det er derfor, vi har noget på foran næserne, fordi det stinker fucking af lort herinde. Ja, den er ikke helt god, men... Den er ikke helt god. Men jeg har også noget til den pølletanken, eller? Ja. Så kommer du bare og tager væggene med. Eller hvad fanden det er i løbet? Jeg ved ikke, at der stinker så meget. Der er også alle mulige... Det kan du ikke gøre. Nogle filter, hvor det er. Hvad fanden? Metalbarer. Lugte en skid. Der er hammer koldt herinde, mand. Der er hammer koldt. Prøv at gå ikke for at varme endnu. Jamen, det er da en oplevelse. Hvad siger der med kontakter? Den fik jeg lidt rimelig spids i år. Hvor fedt, der lige er et kort. Åh, hvad, mand? Det der. Lad os se det her. Der er noget helt galt. Er det ikke mig, der er helt galt her? Nej, lad være med det. Jeg lavede det i gang sjovt, mand. Er det ikke mig, der er den helt galt? Jeg har lige set den analyse, fordi den går med alle kort, der gjorde det der. Lad lige være med det. Det er ikke så fedt. Jeg står tjævlig med bange. Ja, cool, mand. Det ser også hyggeligt ud, det her. Jeg synes, der er herre, når jeg ser. Det ser også for nice. Hvor langt er vi gået hjem? Jeg synes, det bliver for evigt, det her. Og her skal vi ned. Hej. Hvor går vi ned? Og her skal vi ned. Vi får ikke derned. Kom nu. Nej. Nej, det skal vi selv ikke. Jeg hopper, nu. Jeg hopper ikke derned. Jeg har sindssygt. Det gør jeg ikke. Så I siger... Hvor er lige, hvis vi falder igennem gulvet, så bliver vi altså derned. Vi falder ikke igennem gulvet, vi går. Det er jo, der er jo ikke noget gulv dernede. Det er jord. Det er også noget blødlort. Det her, det er bare en dør. Det er det ikke. Der er langt ned. Det er der ikke. Der er ikke langt ned. Det gør jeg ikke. Det er sådan et sted, hvor dør I ikke vil have det her. Jeg gør det ikke. Ja, det er seriøst også det der. Nej. Nej, hold det godt. Jeg kigger bare op i det. Så. Skal jeg gå ned og se, hvad der er dernede? Nej, jeg skal ikke tage noget. Nej, jeg går bare lige ned og kigger. Kom nu, I skal ikke gå. Der skal være en til at hjælpe mig op, jo. Hørte du ikke det her? Der skal være en til at hjælpe mig op, jo. Ja, men det er sådan, at gå ned. Vi kan gå den her vej. Ja, men det er der er jo ikke noget dernede. Nej, det kan jeg ikke dernede. Der er bare folk, der har malet. Fuck, der er lang gang. Det er fuldt andet. Shit, nu er jeg ikke gjort. Okay, det er sådan, at jeg gør det. Skubbel. Åh, der er sygt herinde. Kommer vi videre, så. Prøv lige at se det her.
der er fucking... Ja, så vil jeg godt ud. Ja, så vil jeg også gerne. Vil I ud? Ja. Skal vi ikke se, hvad det er? Nej. Nej? Nej. Det kan jeg ikke. Det er fucking noget. Det er et eller andet, der rumler et eller andet. Eller skubber et eller andet. Det er fucking klart. Det er fucking klart. Der er noget, der rumler dernede, siger de. Det er fucking ulækkert. Har du set det, det tjener? Jeg synes ikke engang, det er sjovt mere. Han siger, det ikke er sjovt. Fuck. Jeg har brokken. Har det fucking nøj. Kom nu. Nej. Vi er tre. Hold nu op. Jeg kan slet ikke. Ja, hold på noget her. Fuck. Okay, det gør jeg ikke. Det er hver gang, vi stopper med at sige noget, så kommer der en dit. Det er seriøst for sygt, det her. Det er mega, det er ganske sjovt. Fuck, hvad er det for noget? Hvad så, er det okay, går jeg sådan på, ikke? Er det okay, går jeg sådan? Det er fucking ulækkert, jeg kan stille ikke det. Men jeg synes, man lige vil skulle undersøge det. Det kunne være en hjemløs. Det synes jeg ikke, det skal. Det er dumt, man kan gøre. Kom, guys, let's check what this is. Der er nogen, der knalder. Det er knaller. Prøv at helt stille. Nej. Der var... Det kan ikke være, at vi vil lige stille, så det fucking var. Det kan vi godt lige stille her. Den var seriøst, til at lade den dør der. Hvis jeg ikke kommer ikke ud, det er det ikke der, de kommer ind. Det er ikke. Nej. Det kan vi godt. Det kan vi godt. Kom ud her. Jeg skal bare stræde dig. Kom væk med dig, mand. Så lukker den der. Den er helt ved at svare. Problemet er bare, at det er ikke ude. Lige om lidt, så bliver det så bedt døren bare banket op. Lad os gå ned. Vi har ikke været herinde. Herude. Har vi? Det kan vi ikke have været. Jo, vi har kigget ud. Men vi skal hele vejen tilbage. Vi skal igennem den bygning der også, eller? Hvad var det? Hvad er det? Hvad er det? Træerne? Træer. Det er ikke træerne, det der. Prøv at høre. Jamen, der er også en anden bag os. Jeg kan seriøst høre det. Det kan jeg ikke. Oi, sorry. Det er seriøst. Det vildeste sted, det her. Jeg forventer bare, der kommer en eller anden psykopat. Ja, men vi skal jo den vej tilbage, så. Det ved jeg sgu da godt, man. Det skal vi jo ikke. Det var ikke der, vi kom fra. Jo. Nej, jeg går ikke der. Hvorfor er det her slags skysefilm, som om vi er nødt til at gå igennem noget, vi ikke skal igennem? Fuck. Ja, det er derfor, jeg siger, at hvis vi skal til Rumænien, så skal man have en machete hver. Jeg skal bare have pistolen, mand. Skal vi komme igen? Er det okay, bro? Ja, klar, man. Hvordan er situationen? Den er lidt presset. Det er nok et 7-tal lige nu. Det er et 7-tal på 10-skalaen på paranoia. På panikskalaen, ja. Jeg tror aldrig, vi har prøvet noget. Der var så mange lyde. Altså fucking ulækkert, det der derinde. Det kan jeg slet ikke overskue. Nej. Vi bliver nødt til at gå der igennem, jo. Ja, vi skal i hullet først. Det er nej, der, vi kommer ud. Hvorfor er det, du vil ned? Det er fucking, jeg skal ikke ned i det hul. Ja, du kan godt glemme det. Jeg skal ikke være med. Sort sikker sådan noget. Nej. Ja, det var her, vi hørte alle lydene fra, ikke? Så er vi så på vej ud herfra. Det var sindssygt. Endnu en gang fedt. Fedt. Kom ud som et nyt menneske. Jeg
ikke slut endnu. Ja? Hvad så? Stop lige. Det er bedste TV ever. Idiot, gør du det med vilje? Overhovedet ikke med vilje. Jeg har ikke set grenen. Hvad? Jeg har ikke set grenen komme. Der er noget i stadig. Hvordan var oplevelsen, Jam? Men det var fucking nøjen. Det var, det havde jeg ikke forventet, at det ville være så fucking uhyggeligt. Nej, vel? Nej, for jeg har været nogle steder, men jeg synes vi godt nok, vi bliver med at gå langt ind lige pludselig. Der bliver fucking mere og mere hele tiden. Det var sæt muligt. Ja, det var fucking klart. Mange fucking lyde. Rigtig mange lyde. Især da vi kiggede ned ad gangen, hvor vi lige startede med at høre et eller andet. Ja. Da, og mens vi kiggede ned i det hul der, og så da vi så stod og kiggede ned bare, så kom der en fucking klam lyd, vi hørte det altså. Der var mange lyde derinde. Ja. Og den der. Og det var mange, der bevægede sig rundt og sådan noget. Ja. Virkelig. Det var den der fucking gang. Jeg tror, vi har oplevet alt, hvad vi skal opleve her. Ja. Vi skal videre til næste sted. Det er for vildt. See you later. Åh, tak for den gang, Vette. Vi ses i bilen. Så var vi, sgu derinde. Danmarks mest uhyggelige sted. Fabrik. Ja. Det var virkelig skummelt. Det var ulækkert. Det var galt. Der var fucking mørkt, og det var mega mega stort, og der var mange mærkelige lyde. Jeg tror vi alle sammen var rimelig enige om, at der var en eller anden eller et eller andet til stede det sted, fordi at der var nogle lyde, der blev ved med at gentage sig, hver gang vi stod stille. Okay. Og det var ikke lave lyde, og det var heller ikke den samme lyd. Det var skummelt. Fucking nøjeren. Ja, det var det mest nøjeren, der han længe har brød i hvert fald. Fuldstændig. Og da vi stod ude i den der have, der følte jeg ikke lige, at vi ikke finde ud af, hvilken vej vi skulle, og hvor vi er kommet fra. Det var fucking ulækkert. Jeg tror, det var så stort, at man blev så desorienteret på grund af lugte, og fordi det er mørkt også, og på grund af de her mærkelige lyde, der kommer, ikke? Og så tror jeg bare, man får et eller andet instinktiv med, at man godt vil væk. Gejler hinanden op. Ja, det var der nok også lidt af. Jeg tror, Brokker går ind i mig et par gange i hvert fald under optagelserne, og det finder vi nok ud af. Det er ikke en lygte, det er selv for manden. Jamen, det er rigtigt. Vi skulle have haft en lygte. Næste gang, så tror jeg, vi alle sammen får pandelamper på. Maglight med det, mand. Kæmpe maglight. Ja. Men det er bare irriterende, at jeg skal gå rundt med noget i hænderne, synes jeg, ikke? Jo, det er det. Så det var lidt svært at komme ind her i det her tilfælde, ikke? Ej, det var i hvert fald en fornøjelse. Skal vi væk herfra? Eller? Nu er klokken 10 minutter i 11, og vi skal videre til næste sted. Så stay tuned, så ses vi på fejl. Adios, amigos. Moin! Moin! Are you scared?